Uret tækker. Men igen i år er pandaerne i Københavns Zoo umotiveret for at passe. De er, og det er citat fra Zoologisk Have i København, de er umotiveret. På mandag er det sidste chance. Og jeg har talt med direktøren i Zoologisk Have, Mads Berlesen. Jeg stopper dig lige. Hvorfor er det sidste chance for at knippe på mandag? Hvad er det for et schema, de skal nå, de fucking pandaer? Det er fordi, at det er der, hunden har æggelysten. Åh, Gud. Jeg har jo også mange, jeg har mange venner, der har været igennem sådan noget fertilitetsbehandling der. Gudskelov. Gudskelov. Ja. Det forstår jeg ikke. Så hvad er det? Er knaldet pandaer. Nå, altså, vi er meget tæt på at få 15 point der, men altså... Men altså, det er et problem hvert år, det her. Hvordan får vi pandaerne til at knalde? Hvem er det et problem for? Fordi... Det er et godt spørgsmål. Der er jo ingen grund til at trække alle mulige normer ned over nogle pandaer, der bare vil chille. Er det fordi, vi er bange for at få sådan en kæmpe her af panda-incels? Hvor alle de mandlige pandaer bare ligger hjemme i Zoologisk Have og ser Andrew Tate-videoer dagen lang og bare får sådan nogle sindssyge idéer. Så lige pludselig står der bare sådan her af pandaer og banker på gryder foran Christiansborg og siger Danmark for danskere og pandaer for panderske. Ja, det tror jeg, det er den rigtige grund, Mads. Det tror jeg, det er. Jeg forstår det ikke, altså. Det er godt, det er muligt. Jeg har sikkert set for mange film og sådan noget. Jeg forstår bare, at man har meget travlt med at få dem til at knalde, og der går meget lidt tid med at træne kung fu. Altså... Det er meget lidt. Vi har lejet dem af Kina. Hvor lang tid tror I sådan en leasingkontrakt på 2 stykker pande er, den løber? Det ved jeg ikke. Er det ikke et år gang? Nej. Jeg leasede på turen en polo. Det var 3 år. Men der var sådan en deal med, at man kunne aflevere den efter et år. Hvor gammel bliver pandaer? Det kommer meget an på, hvornår man dræber dem. Og det virker som om, de får 1 år mere. Okay, opfyldende spørgsmål. Hvis pandaer nu boller, og I får en babypanda, ja. Hvem ejer så babypandaen? Det gør Kina. Så basically, de har styr på reglerne. Der er en kontrakt af det hele. Okay. Kina ejer pandababyen, og faktisk siger direktøren for Zoologisk Have, at med andre dyr, som man også prøver at få til at avle, der er det normalt sådan, at han siger, at hvis det for eksempel er en tiger, så kan det jo være, at hatten og hunden ikke passer sammen, så vil man faktisk bare udveksle med andre tigere fra andre europæiske zoologiske haver. Det kan man ikke gøre med pandaerne, fordi det er kineserne, der ejer pandaen, og derfor skal det op til sådan en kinesisk board, hvor de skal have lov til at bytte rundt på pandaerne. Jeg tror, at det er false flag. De boller hele tiden, de pandaer der. Det er bare den danske regering, der bare planter fake news. Nej, de boller ikke. Vi ved ikke, hvad der sker. Altså. Nej, vi får slet ikke nogen børnepandaer. Så, du ved, de har 8 af dem ude på lageret. De har de her babypandaer der. De vil bare ikke have kineserne ved det. Lige pludselig så står der bare sådan 16 små brune bjørne, der når det regner, bliver helt hvid og sort. Jeg har faktisk lige en lille detalje her, som jeg synes var meget sød. Det her, det er første gang, at Københavns Zoo ligesom har lavet hunden og hannen gå sammen i flere uger, inden hun kom i brunst, som er det, der er det afgørende, for at de ligesom skulle vende sig mere til hinanden. Og her er et citat fra direktør Mads Bertelsen. De ser ud til, at hun i den grad har været modtagelig, mens han for det meste ikke har været interesseret. Når han så har været det, så har prøvet at tage fat i hende, så virker det som om, hun ikke rigtig kan finde ud af det og sætter sig ned igen. For at være helt ærlig, kender. Totalt kender. Altså. Hun er jo bare meget uerfaren, så jeg siger et år på efterskole. Så, så skal hun... Så bliver der røget smøger, og der bliver... Lige set for mig, bare sådan en hundpande, der kommer her på efterskole med sådan en sidecut og en næsering. Jeg er klar nu. Så bare en helt skræmt handpande, der var sådan, hvor er min bambus? Altså, efterskole, det vil jeg gerne give 5 point for. Det ja, vil jeg, tak. Det vil jeg så gerne. Nå, tak. Jeg har faktisk også et spørgsmål til publikum. Hygger I jer? Ja! Fedt. Og grund til, at jeg spørger jer, det er jo, fordi jeg gerne vil minde lytteren, der sidder hjemme om, at vi har et nyt live show den 4. maj kl. 18, hvor line-up er
væsentligt bedre end i dag. Og så er der altså mere... Det er jo ikke svært, jo. Altså, og så, du kan gå ud og kaste en sten ud foran og ramme tre mennesker, der vil være mere egnet til at sidde hernede. Og så vil jeg også gerne lige meddele, at Dybt Godnat Danmark vil være at finde i magtelitens centrum, nemlig på folkemødet. Det bliver torsdag den 15. juni kl. 20 på hovedscenen, så hvis man har brug for Mikkel eller jer, eller nogle af de andre paneler til at komme og være nogle kæmpe store spæder på folkemødet, så siger man bare til. Det vil der ind i publikum der, der ved, hvor meget vi kan ødelægge en helt almindelig debat der. Men det bliver jeg bare lige smidt ind her. Altså, folkemødet, det er stadig det der distortion for Radikale Venstre, ikke? Jo. Ja. Det er det. Hvis du vil over og se Sofie Carsten Nielsen have et rigtigt job.